Ja, vi har jo, hvor vi er nogenlunde live igen. Ja, det er et problem. Det kender jeg godt. Når jeg har lavet livestream på Næsved, så har der sket nogle ting, hister der. Men jeg synes også, vi lige skal snakke om, hvad hedder det, Carlsons offensive produktion endnu. Vi mangler kun grids til at ramme 2 point til. Så er hele starten line op i over 10 point. Ja. Hver især. Og det er jo det, som vi har fejret lidt på gangen. Det er utroligt svært for, for modsætterne at matche op. Ja. Men du har ret, vi er kølet lidt ned på studiebrillerne. Men det er også et spørgsmål op, jo, når man kommer ind i flået af kampen til at starte med, og man lige kommer ud og simpelthen puncher i et andet hold i munden, så bliver de nødt til at lige justere. Det har vi så også gjort. Jo, og har man også lidt tid. Tager føring i fjerde periode, og så siger du op, nu har vi vundet, og så går man her og taber med alligevel. Ja. Sådan er det desværre. Jeg skal da selvfølgelig lige komme med en lille rettelse. Fordi jeg sagde lige det med, at stort set hele starting lineup var i double figures, men det er jo fordi, at jeg er jo vant til de gode gamle NBA-box scores, hvor pointen står på den anden side. Så jeg kiggede på plus minus. Det er simpelthen ekspert-teamet, der sidder her. Ja, det er godt. Du har simpelthen fået den skarpeste person med overhovedet muligt. Det beklager jeg selvfølgelig. Det tager vi med. Og der var det tæt på grid, fik de 2 point, hun ikke manglede alligevel. Ja. Morten, nu har du fået lov at se lidt dansk toppen af Dameligaen. Ja. Hvad er det, du synes om det indtil videre? Jamen, det er jo selvfølgelig underholdende. Da jeg var i praktik her sidste år, der dækkede jeg også nogle få damekampe. Ja. Og der kan jeg huske, at der synes jeg faktisk, at intensiteten, og det med al respekt til herreholdet, der var mere intensitet på kvinderne, end der var ved herrene. Hvilket jeg synes var meget interessant at observere egentlig. Ja, det er Katrine Hornemann, som kommer ind og får angrebet uden at få noget ud af det, at smide bolden væk. Jeg tror gerne, at Stævnskeds træner, Randa Holm, vil have haft en angrebsfejl i den situation der. Jeg måske ikke være helt uenig med ham, ikke? Ja. Generelt synes jeg, kampen har været veldømt. Det synes jeg også. Ja, helt klart. Nu gælder det altså om for Hørsholm at afslutte halvlejen lidt stærkere, end hvordan de egentlig... De har ikke grædet sig selv et hul, men den store føring er i hvert fald blevet begrænset nu, og det virker til, som du også kom ind på, det spiller lidt mere passivt, og det åbner altså døren for, at Stævnskade lige kan komme ind og lave lidt larm. Lige præcis. Stævnskade har vundet anden periode, 16-12. Ja. Og det er... Det 18-12. Hvad var det, Thor? Ja. Nej, det var en træer. Ja, det synes jeg også, det var. 19-12. Så er det en 7-points kamp, og så viser Dameligaen så fra det bedste side igen, ikke? Jo. At der er ingen kamp, der er afgjort. Og så går vi til halvlej. Ja. Hvor jeg tager lige et minuts tid her og snakker om, hvordan kampen har været til videre. Ja, altså, vi har jo set to vidt forskellige quarters, kan man sige. Altså, Hørsholm kommer ud og laver et Superman punch på The Superwomen, og det var... Man troede ligesom, okay, nu var stemningen sat. Men så langsomt og roligt, så begyndt den føring altså at blive trukket lidt tilbage. Hørsholm begyndte at spille lidt for komfortabelt. Ja. Og før vi vidste af det, så nu er det altså en 10-points-kamp. Begyndte Hørsholm også lidt at gå væk fra det med at gå indtaget hele tiden? Ja, det var faktisk nok mere, at afleveringerne stoppede i den forstand. Det var mere backcuts. Jeg tror, at Stævnskade også lurede den lidt, fordi at de spillede forsvaret alt for højt oppe. Nu rykkede de lidt tilbage,
Og det vil så sige, at de tillod måske flere trepointsskud, men der spillede de simpelthen bare procenterne og sagde, fint, vi lever med en lidt contested trepointsskud, så længe der ikke kommer åbne vævsfærds. Og det er jo faktisk klogt nok at gøre. Enig. Det er godt. Jeg synes, vi skal tage og se et tilbageblik på sæsonen 2016-17, som tager snakke lidt om, hvad for nogle spillere der var der på det tidspunkt. Ja. Vi kigger på det først. Ja, jeg havde håbet, jeg havde hoppet og danset og svedt endnu mere nu, men ja, altså, så det er selvfølgelig hårdt, men jeg er helt utrolig stolt af det her hold, som har arbejdet og fortjent en sølvmedalje. De har også fortjent mere, men sport er, kan være hårdt og ondt. Our part and the fans' part. I mean, you can't do it without them. That was a great atmosphere, so really awesome to play. Ja, men de sidste 30 sekunder er ikke helt vildt sjov, men lige det den går i, så er det vildt sjovt. Først tillykke med årets talent. Hvordan føles det at blive valgt af sin spiller Emilie som det nye talent? Det er jeg selvfølgelig rigtig glad for. Det er en stor ære. Jeg var også overrasket, men det er rigtig fedt. Hvad hedder du? Emilie. Rosa. Og hvad hedder hende der? Jeg vil starte med, Mads, inden jeg glemmer det. Og tak for støtten her i hallen. Det er et fantastisk publikum, og det er rørende at se, hvor mange der kommer og støtter os. Og hvor mange gamle spillere og forældre, og det er simpelthen, vi kunne ikke have gjort uden dem, og jeg håber, de kommer til Virum. Det var i dag, man. Det var det sygeste, det der. Det er noget af det sygeste, jeg har prøvet på udebane, det der. Det er noget af det sygeste, jeg har set. Opbakningen var fuldstændig fantastisk. Jeg må sige, jeg har aldrig prøvet noget lignende på dansk jord. Der er jeg sgu ikke, men det var helt vildt. Fuldstændig fantastisk fans. Tak for støtten, og vi kommer på mandag med alt, hvad vi kan trække, og håber selvfølgelig, at I kommer også. Ja, Lars Bæk, tidligere spiller og nuværende assistenttræner. Hvordan står du og har det inden sådan en kamp 5 her? Jeg tænker lidt tilbage på gamle dage og bliver lidt rørt faktisk. Det er fandme stort det her, og det glæder mig på hele klubbens vegne og hele holdet. Der bliver altså bakset med at få plads til alle rundt omkring i den her hal. Det er stadig det med at komme folk ind i hallen, synes jeg. Vi vil se alle tilskuerne fra Hørsholm rejse op og klappe ind til hjemmeholdet scorer den første scoring, så sætter de sig ned. Det er sådan noget, man altid har gjort her i Hørsholm. Hørsholm han gør klar til en kamp 5 med alt det på spil, man kan drømme om i en basketkamp i en intim ramme. Og jeg kan love jer for, at der bliver varmt, hvis ikke der var det i forvejen. Klar til tip-off. Kamp 5 mellem Hørsholm og Sisu. So proud of them. For one thing, like us being the third spot is amazing. And everybody, you know, everybody believe. Got always in the locker room, believe, because this team deserve to everybody can believe on them. You can see how was the gym today. It was amazing. Nobody can expect that this team, we can get this atmosphere, we get it, and we get it because they show the spirit that they got, the hair that they got, the ambition that they have, and of course we are sad today because it's the end of the season, but I'm very proud of my players, no question about that, 100%. Hvis
står her med årets talent i basketligaen, som er Asbjørn Midtgaard fra Hørsholm. Hvordan er det at blive valgt som årets talent af dine modspillere i basketligaen? Det er jo dejligt at få noget anerkendelse i ligaen, når man knokler for det hver dag, sammen med mine medkammerater selvfølgelig. Tre spillere i top 10, også Emil og Sebastian var runner-up til det, så det var jo kamp til streg. Ja, det er altid dejligt at vinde, og specielt Svendborg var sammen med 30 point, det kunne ikke blive bedre. Ja, jeg vidste, vi havde en god chance for at spille mod Svendborg, men skulle ikke lige regne med at komme ud og score 17 point. Arne Smith, first of all, congratulations! Thank you. You got the award as the defender of the year in the basketball league. Freddie was second. How about that for the Hørsholm 79ers? That's crazy. It just says a lot about our team that I come first and he's second. It's big. It was a perfect game. But the club, the organization, just to come in and did what we did, it's simply amazing. Jeg er lige ved. Men folk om, at det er en en test, vi kører her. Ja, det. Der er jo nu kører vi live igen, så vi tester og ser, hvordan et opsæt på nogle kampe kunne være. Og jeg synes faktisk, indtil videre har vi jo fået lov at se en kamp. Yeah. Kunne sætte den ud til hele verden. Jeg ved, at Mariah Sidney, vores forældre, sidder og ser på over i USA. Ja, hvor hyggeligt. Og er glad for det. So, hi Mariah's parents. Ja, hi Mariah's parents. Looking forward to seeing you over here again. Og der er selvfølgelig nogle problemer i forhold til, at livestats ikke opdateres med det samme. Og at tid og score derfor kan være lidt forsinket. Men det tager vi jo med, når vi nu tester det på den her måde. Det handler også om egentlig bare at udvide måden, man egentlig kan dække dameligaen på, også ja. I sidste ende. Fordi det er jo en skam, at der ikke er mere basketball på TV end generelt. Og hvis man nu kan stå og have, hvis man nu har et produkt, som er underholdende som det her, at få det ud til masserne, det er jo kun noget, der fremmer sporten endnu mere. Lige præcis. Og man kan sige, det vi har gjort dem her med, er jo et billigt opsæt. Ja. Og vi er kommet der til rent teknologisk, at man kan vise rigtig, rigtig, rigtig mange ting. På en billig måde, på nettet, ikke? Og måske kunne vi gøre det endnu bedre kvalitet, hvis vi studerer bare en lille bitte smule penge. Ja. Jeg kan godt huske sidste år, da jeg var i praktik her, hvor du sagde til mig, hvis jeg nogensinde vinder i lotto, hvis jeg vinder den helt store Eurojackpot, de der 300 millioner, så tager jeg i hvert fald 120 af dem, og så siger jeg, det er til dansk basketball. Lige præcis. Og igen, det er små ting, der skal til for at gøre det rigtig, rigtig meget bedre, ikke? Vi er ikke, hvor vi skal være endnu. Kommer vi det? Stille og roligt, ja. Man kan sige, at den nyeste sponsor-aftale, der er lavet i dansk basket, det er en af de vigtigste organisationer, jeg kender. Det er Børnebasketfonden, ja. Som er blevet sponsor for dommerne i dansk basket. Og til dem, der ikke kender Børnebasketfonden, er det jo en selvejende fond, som har til formålet, simpelthen at få flere folk til at spille basket. Ja, min søn, han har været der. Og de gør det på en god måde at forsøge at skabe små klubber rundt omkring i byen. Ja. Og specielt i Jylland, ser jeg det som vejen frem for basket, og især damebasket. Mm. Uden at skulle forklare noget, så er damebasket dødt i Jylland. Lige nu, der er nærmest ingen hold. Hverken på piger eller dame. Skal man have det op at køre igen, så er der et problem, fordi jeg kommer fra en lille by, der hedder Jørgen. Der er 4 eller 5 håndboldklubber, og ungerne skal spille håndbold, så spiller de mod hinanden inden for byen, og de kan cykle over. Når ungerne skal spille basket, vi havde et lille mini drengehold. Første gang de skulle spille basket, der var det lige 180 km hver vej i kørsel, ikke? Ja. Og det betyder bare, at det gør det enormt svært for forældrene. Men kan vi nu få, så de bor i Aalborg, at lave 4 børnebasketklubber, ja. Hvor der også er pigebasket? Så kan de lige spille mod hinanden internt i Aalborg. Ja. Og så er der ikke så langt fra Brønderslev, Jørgen, Frederikshavn, Sæby. Så har man 4 hold at spille mod i Nordjylland allerede. Så er det lidt sjovere at starte et pigebaskethold, end det ville være, hvis man vidste, okay, hvis vi spiller en kamp, skal vi til Horsens eller Aarhus. Og det er ligesom uoverskueligt. Generelt er det jo bare vigtigt at lave sådan nogle
kan man sige, ikke akademier nødvendigvis, men at lave nogle aftaler med klubber, der ligger i geografisk ordentlig distance fra hinanden, så man faktisk kan få mere ud af det, ikke? Præcis, det betyder utroligt meget. Ja. Vi skal også komme med en lille rettelse her, fordi at da vi gik til halvleg, der var vi overbevist om, at stillingen var 37-27. Det er 37-30. Ja. Og jeg tror, at Jesper Krone har nok snakket med forholdsvis store ord ind i omklædningsrummet. Altså. Så tror du, vi kommer til at se tredje korter, der minder mere om første korter? Nej, jeg tror, at Stevnsker er kommet i gang nu, og de kommer til at hænge på. Og den her kamp kan gå til begge sider. Ja. Fordi altså, Harald Holm har også haft chancen for ind i hans omklædningsrum at rose de her piger for at komme tilbage i kampen. Ja. Og de har fundet nogle ting, som virker. Og stille og roligt har de faktisk stoppet Hørsholm. Hørsholm er dykket ned til 39% fra gulvet af. Lige præcis. Og Stevnsgade er på 37, så det er meget tæt. Ja, og man kan sige, at Hørsholm var rigtig, rigtig stort foran. Og den føring på 18 point har Stevnsgade altså stille og roligt hævet ind. Ja. Og nu er den på 7. Nu er det på en 7-pointskamp. Ja. Med 20 minutter igen. Ja, det er jo, som vi alle ved i basket, det er jo ingenting. Nej, det er altså Tracy McGrady's 13 point på 35 sekunder. Lige præcis. Men hvis vi ser det her i dag, så giver jeg middag. Hvis det sker i dag, det er en aftale. Vi burde også lige sende skud ud til vores producer her i dag, Anker Foss. Som der er med til at simpelthen sætte hele setup'et op. Ham og jeg gik på skole sammen med Danmarks Medie- og Journalisterhøjskole. Han arbejder ud for DR. Og så ved lige præcis, hvad man skal gøre med lyd og video og det og andet. Så hvis der er nogen, der sidder derude og tænker, jeg har sgu penge nok til en fuldtidsløn til en, der har sådan nogle egenskaber, så synes jeg, man skal give Anker et kald. Det synes jeg er god idé. Ja. Anker, kan du ikke smide vores highlights fra vores kamp mod Wolfsburg på? Det kan jeg snakke. From up there. Horsens mod Wolfpack i forrige uge på TV2. Og sidst så vi en reklame for vores kamp mod Stevns og mod Svendborg næste lørdag. Det er jo to hold, der står godt til hinanden. Vi har vundet en og tabt en. Vi tabte på hjemmebane i overtid. Ja. Men kampen er spillet allerede kl. 14. Lidt tidligt på dagen, men det er fordi, vi skal holde juleafslutningen i klubben. Og der er faktisk gratis adgang for alle børn. Og vi har julemanden kommer lige og slik ud. Så vi håber på at få en hel masse børn i hallen til en sjov kamp. Jeg kan godt mærke, du er marketingchef. Ja, så klar på at spise slik, kan jeg love dig. Det, som du kan se, det var jeg også engang. Ja, jeg kan godt se, at der er blevet mindre af os begge to, ikke? Jo, forhåbentlig.
vi starter. Vi vil være klar til at starte anden halvleg her i damekamp. Se om, om Stævn skal fortsætte comebacket, eller om, om Hørsten skal stramme op og få lukket af igen. Vi er i hvert fald tilbage til de fem starter. Og vi er tilbage til, at Hesseldal holder på bolden, og det giver bare ikke Stævnsgade den effekt, de har brug for. Og vi indtager det igen tidligt til Hørsten også, det er også utroligt vigtigt. Så har bolden været indtaget hele vejen rundt og ryger indtaget igen. Og det var lige ved at være et 3-points spil, men ja, holdt ryger simpelthen ud fra Ivana. Vi får trukket i fejl. Ja. Kom på linjen igen. Men der kan du også se, the reverse ball movement, som man kalder det, altså hvor bolden ryger fra den ene side til den anden. Det er simpelthen et essentielt led i basket, som det virker så simpelt. Men det kaster hele forsvaret af, fordi at de skal rotere. Lige præcis. Og hjælpeside og boldside går, skifter hele tiden. Og også bare det, at bolden kommer indtaget først. Så skal man kollapse ind, og skal man ud igen, og så er alle rotationer forsinket. Ja, der er mange reaktioner, der skal ske på en. Lige præcis. Og mod de hold, der er gode til det. Altså, Svendborg i sin tid var jo ekstremt gode til det i basketligaen. Der spillede vi faktisk ganske ofte, når vi trænede op til dem. Så spillede vi 5 mod 4, 4 forsvarsspillere mod 5 angrebsspillere til træning. Det var for at lære at rotere hurtigt hele tiden. Så man faktisk følte, at man fik en del hjælp, når kampen startede, så var der rent faktisk 5 spillere på banen. Lige præcis, og der var altid en, der blev fanget i en eller anden rotation. Ja. Så var man allerede klar til at hjælpe der. Og se en meget skarp arm. Det var også det var et lidt presset skud. Det kan jeg godt forstå. Jeg kan også se, hvor der sidder og respekterer ikke rigtig Hesseldals skud udefra, trækker 1,5-2 meter fra hende og sørger for, at bolden ikke bliver afleveret ind i feltet. Det synes jeg egentlig også er fint nok, egentlig bare at tillade langbolden, hvis det var. Fordi hvis der ikke har været gang i den, ja, så kan hun skyde den ikke. Det gør Fogelstrøm i gengæld, selvom hun ikke rammer lige nu. Hvad er din filosofi omkring, du har en spiller ude bagved, som ikke kan skyde? Vil du have pres på bolden, eller vil du træde tilbage og dække afleveringen? Træde tilbage. Ja, modsat. Du vil nu hellere presse en, der ikke kan skyde? Jeg vil have totalt pres på bolden altid. Det er min filosofi. Ja. Fordi det gør afleveringen sværere. Næste aflevering. Det kommer ind, men du kan jo godt være en spiller, som der ikke kan skyde, men har fantastisk afleveringsegenskaber. Ja, men hun er endnu bedre, hvis jeg kan presse på. Altså, så den der kommer af screeningen, når hun står ved bolden derude. De bliver bare stjernefri. Men hvis der er totalt pres på bolden, og hun må vente sig lidt væk, så er det svært at lægge en aflevering. Og det er klart en filosofiting. Jeg ser det som en satsning, hvis du så rykker den spiller ud for at dække en, der ikke kan skyde. Fordi hvis du så ikke når at dække den person, inden afleveringen bliver lagt, så er dit forsvar simpelthen ude af rytmen. Ja. Og som sagt, det er jo der, hvor vi heldigvis har forskellige filosofier alle sammen. Men det kommer også ind på, hvem det er jo, for man kan aldrig isolere det og så sige... eller jo, man skal isolere det, man skal sige, den spiller, der vil jeg gøre det, og der vil jeg gøre det. Altså, jeg vil have en forskellig plan, altså alt afhængig af, hvem det er, jeg går op imod. Det kommer også ind på, hvad man kan få til at virke. Ja. Altså, jeg kan kun få et aggressivt pres på bolden til at virke. Selv når jeg spiller en zone, der er helt tilbagetrukket, så vil jeg have pres på bolden, for jeg skal ikke få det til at virke. Der er absolut også et fordel ved at spille f.eks. fuldbanepres. Ja. Problemet er, og det er for mit vedkommende et meget vigtigt altså, og essentielt problem, det ser jeg ved det, sådan, det er, at man bliver hurtigere træt. Og så kom den her fra Fogelstrøm. En af ligaens bedste skytter, som lige skal i gang her. Og så hører sig foran med 10 igen. De leder efter inside position. Jeg kan undre mig over, hvorfor Stævnsgade leder efter det, når man har både Sibner i barnevejen. Ja, enig. Også fordi deres inside position bliver midrange, fordi de træder ud og får bolden. Ja. Så vi både Vizio her og Fogelstrøm og Hesseldalen har en tendens til lige at tage et skridt bagud og spille med mellemdistancen. Hvordan har du det egentlig midrange skud sådan rent generelt? Uha. Det er jo begyndt at være et kontroversielt emne i basketballtermer over hele verden. Hvordan har du det med at tage et midrange skud? Afhænger det af, om det er helt åbent, eller
afhænger det simpelthen bare af generelt, at man skal kunne facilitere det rigtige skud? Det handler om spil om. Ja. Jeg skrev en bog for efterhånden snart 10 år siden omkring Dribble Drive Offense, hvor filosofien er en træer, der lærer. Som vi kender som Murray Ball. Ja, ja, lige præcis. Og den filosofi køber jeg stadig ikke, fordi procenterne på midtrangeskuddet er så utroligt lave. Ja. Der er bare nogle spillere, som kan det. Ja. Jeg har mødt 2 eller 3 spillere i min karriere som træner, og du kan simpelthen ikke stoppe deres penetrating pull-up midtrangeskud. Ja. Og de rammer måske 40% på det rigtige skud. Ja. Så der er nogle spillere, der kan få lov til det. De fleste er det ikke nødvendigvis en god idé, at de skal skyde det. Procenterne, simpelthen, procenterne hænger ikke sammen. Ja. Og det er noget af det, vi har fået ud af at have, have bedre og bedre statistikker på basket. Det er, at vi finder ud af sådan nogle ting. Og altså, ser vi på NBA, et hold som Houston, skyder på 43 per kamp nu. 48. Cirka 45. Ja, 45. Og ligger vel okay til NBA? Altså nu sad vi faktisk og snakkede om det her forleden i en podcast, jeg kører i USA. Men gennemsnittet for antal 3-pointsforsøg per kamp i NBA er på over 28. Ja. Der var endnu en backcourt. Ja, igen en backcourt der. Og igen en Mirage Sitner, som ja, ikke har afleveret. Så er føringen op på 12 point. Ja. 44-32. Det bringer mig faktisk ind til en interessant debat også, eller et interessant spørgsmål her. Det er omkring avancerede statistikker, fordi det er jo ikke noget, vi har til rådighed i samme omfang i Danmark, som der fx findes i USA. Jeg ved, du er en af dem, som der prøver så vidt muligt at samle nogle statistikker, som der ikke er frit tilgængelige, for at give dit hold en simpelthen en større chance. Lige præcis. Ja. Da jeg var træner i Aalborg, der havde jeg et Excel-ark med alle statistikker i basket. Som du sendte til mig faktisk. Ja, lige præcis. En lille ting af det var sådan noget som rebound procent. Ja. Hvor mange procent af reboundene får man. Ja. Noget af det, vi fandt ud af mit første år i Aalborg, det var et hold fra Svendborg. De førte ligaen i rebound i antal og lå i bunden i rebound procent. Det vil sige, at de rebounds, de fik, der var til rådighed, fik de nogle af de færreste. Ja. Og det var simpelthen fordi Svendborg spillede så ufattelig hurtigt og skød så hurtigt, at der var mange rebounds i deres kampe. Og derfor lignede de et godt reboundhold. Ja. Det vi gjorde i sidste kamp derovre, der skulle vi vinde en kamp i Aalborg for at komme i slutspillet. Og vi går ind, og det eneste, det handler om, det er rebounder. Vi vinder rebound-statistikken 45-20, og vinder med 2 point. Og det er jo klart tydeligvis, altså det var det, der gjorde forskellen. Lige præcis, ja. Og det handler lidt om, hvad kan man se på sådan en avanceret statistik, og den er jo ikke meget avanceret, den der. Den er efterhånden blevet simpelt, i hvert fald for amerikanerne, hvis det herhjemme ville den jo være. Ja. Betragtet som avanceret, fordi altså nu skal det ikke være nogen hemmelighed, at jeg er jo meget aktiv i basketballmiljøet herhjemme, når det kommer til sådan, når man snakker om NBA og det ene og det andet. Og jeg har også opdaget, at fans herhjemme har stadigvæk den her lidt indstilling, som der hedder avanceret statistikker er en gimmick. Ja. Og der er jeg simpelthen bare så uenig, som noget kan være. For jeg tror bare ikke, at man hele tiden kan bruge øjentesten til alt. Altså, jeg kan tage et eksempel her i dag, hvor jeg også tog fejl. Jeg sad og argumenterede med nogen på et forum, hvor jeg så påstår, at Boston rookien Jason Tatum, ja, han har flere åbne skud end f.eks. en Donovan Mitchell fra Utah. Og så Torquil Bang, en genial mand, han havde så kigget sig lige ind og tjekket nummeren, så siger han, det er faktisk omvendt. Og igen, så det måtte jeg jo give ham langt for pokker, jeg havde heller kigget på dem, så gik ind og tjekket, det havde han jo fuldstændig ret i. Og derfor kan man så nemt tage fejl, når man sidder og kun bruger øjnene. For man kan simpelthen ikke huske alle possessions. Det kan man ikke. Og der kommer statsene bare ind og giver et yderligere belæg. Er det også noget af det, der kommer nu, det er jo, at det ikke er holdene selv, der laver statistikken mere. At det bliver lagt ud. Altså selv i basketligaen er der folk, der laver statistik. Vi bliver sendt til Asien hver nat, og så bliver der lavet statistik på kampen. Hvor meget betyder det, at der sidder nogen og gør det rent for arbejdsbyrden for sådan nogle træner? Det betyder da jo enormt meget. Fordi altså, hvis du sidder og kan både holde styr på avanceret stats og de normale stats, og det, mens du skal lave gameplans for den næste kamp, og du skal træne dit hold, og du skal kommunikere med dit hold, jamen det, hvornår har du tid til at sove og spise og alle mulige andre ting også? Der er ikke nogen tid til noget som helst. Lige og det løber heller ikke noget, fordi altså, jo, hvis lønnen var deroppe af, men der må vi også langt erkende, at det er vi heller ikke endnu. Altså, og en steal af Mariah Sidnor, og det, den aflevering, den ligger altså bare perfekt til Line igen. Line, hun
det var ellers en meget fin tur. Ja. Men det var en fin at pulle op i den forstand, fordi hun var helt åben. Ja. Jeg kan også sige, at der ligger to rebounder derinde i, i varnet, ligger der i forvejen og sætter og kommer løbende. Så det kalder vi et godt skud, det der. Og så får vi et byt, der går galt der. Det er... Den var ren, den der. Grit og Line Picnic, som ikke får kommunikeret rigtigt. Nej. Og der rammer, den rammer mig og Gatling bare, når han får dem. Vi skal også lige nævne, Mads, meget vigtigt. Der er nok nogen, der sidder og tænker, I er ikke særlig objektive lige nu, men det er jo også en, kan man sige, ligesom i NBA, der er lokal kommentator. Det er vi også lige her. Det er et Hørsholm 79ers feed, ikke også? Det er et Hørsholm feed, og det er også Hørsholm folk, vi kender det. Ja. Det er i hvert fald, jeg gør, Morten. jeg vil sige, på grund af, at jeg var i praktik her, fik jeg også lidt mere indsigt i det. Men det er bare lige, så folk ikke undrer sig alt for meget over den subjektiviteten, der ligger i feedet her. Det er i orden. Og vi fik lige fokus fra mig, Mara Sedlov ud af banen. Ja. Fik Sandra Lind og Maria Forsman Pedersen ind. Maria havde jo en... Ja. Donny Morten Østergaard der fra tidligere Parken, nu Vium Basket. Han påstod efter finalen sidste år, hvis ikke Maria Forsman Pedersen var blevet skadet sammen med Line Picnic i finalen, så havde Hørsholm fået pokalen. Oh, ja. Og Maria er først lige kommet tilbage fra skaden her. Jeg har spillet nogle kampe, og man ser det sorte bind på hendes knæ derovre. Ja. Og er stærkt tilbage, vil jeg sige. Og det der lige mangler måske, det er den der tillid til at knæde det ikke bryder op igen. Ja, det er nummer 8, skal vi sige. Ja, nummer 8. Og Maria har jo... det er Marias anden knæskade, hun kom ud med. Ja. Det er ganske farligt, når det er to knæskader også generelt. Altså. Jo, det er enormt farligt, og det er enormt svært rent altså selvtillidsmæssigt at komme tilbage på. Ja. Hvis vi lige pointerer, at scoren er nu 50-41 til Hørsholm. Beklager igen, at Lifestats er lidt bagud. Sådan er systemet desværre indbygget. Se, nu kan jeg forstå, hvorfor man går inside. Ja. Fordi jeg sætter over ude af kampen. Lige præcis. Ja, det er en god pointe, Morten. Det handler virkelig om at analysere, hvem der er på gulvet også. Ja. En af de vigtigste ting i basket generelt, det er jo det, som man kalder KYP. Ja. Know your personnel. Lige præcis. Find ud af, hvem er på banen på et givet tidspunkt. På begge hold. Ja, ja. Ha' en forståelse af, hvad kan de. Altså. Og der vil jeg faktisk godt stille dig et spørgsmål, som tidligere træner i basketligaen. Ja. Hvor meget tid brugte I som hold på at gå igennem video for jeres modstandere, så man egentlig kunne lære de spillere at kende? På vores hold ikke ret meget. Nej. Og det var egentlig lidt by design, men det handler lidt om, at vi havde en hold, som havde nok i at skulle lære basket selv. Ja. Og vi brugte utrolig meget tid på at se basket med os selv og finde vores vej. Så det var, hvad vi gjorde forkert. Ja. Så det var et fokus på indad fokus? Helt klart. Ja. Og tit var det i forbindelse med at se, hvad gør de andre hold? Ja. Altså, vi ser på, hvordan har vi reageret på de ting, de gør, så vi kan lære af dem. Og så handler det også lidt om at prøve at tvinge de andre hold til at spille på vores måde. Mm. Hvilket kan være svært, når man er bundhold. Ja, det skal jo siges. Det var ikke fordi, du vandt mesterskabet. Nej, altså jeg tror, vores bedste placering var 4. plads til jul i mit første år. Andet år havde vi en lille smule problemer med skader. Men jeg vil så sige, hvis du havde haft den nuværende version af Mads Kofod Rasmussen på holdet, ja. Så havde det været spændende. Jeg har hjulpet lidt, ja. Ja. Hvad så spiller I Sverige nu? Jeg spiller i Sverige, i Helsingborg. Ja. Jeg kigger efter job som lærer ved. Hvad siger du? Jeg kigger efter job som lærer ved siden af. Ja. Han har jo fået en tid kæreste, og vil ikke, der... ikke ud at rejse mere. Det kan jeg godt forstå. Ja, jeg også godt. Ja. Men han blev all-star i Portugal. Ja, lige præcis. Så det er ikke noget at kæmpe sig. Nej, det er det ikke. Det er det ikke. Men ja, jeg også husker, han var ung på det tidspunkt, der i Aalborg. Ja, ja. Og var stadig i gang med at lære spillet, og han var ikke den bedste skytte på det tidspunkt. Den så blevet, det kommer han kommet stærkt efter. Det er også sjovt, altså, hvis man kigger på spillere som træner, hvor meget man faktisk træner. Altså, ser man på en spiller som Ivana Jovanovic fra Hørsholm, som er
Ja, hun er efterhånden 31 år gammel. Hun er i halv næsten hver dag. Ja. Hun er bare inde at skyde. Sidney og jeg har også, men vi bare er her ofte alene. Og kigger vi på vores ærehold. Ty Sabin, som sidste år var topscorer i amerikansk college-basket. Ja. Og som skyder nogle lidt vanvittige procenter fra træerne i år, også her i basketligaen. Han er her altid. Ja. Altså, hvis man har ham til at gå hjem, skal man slukke lyset, ikke? Ja. Han træner simpelthen så meget. Altså, han kan træne 2 timer sammen med amerikanerne og blive en time, altså morgentræning, og skyde en time mere selv. Er det ikke også noget, som er kultursætning? Kan man hvad? Er det ikke noget, der er kultursætning? Kan man sige, smitter det ikke også af på andre? Jo, helt klart. Helt klart. Men det er også lidt OCD over det. Og det... Der er ikke nogen, der skal komme og fortælle mig, at spillere med en lille smule OCD, de ikke er dygtige. Nej, det. Fordi de har en træningsmoral. Og kampen er så tæt nu. Det var reducering til 50-45. Vi har et stævnskadhold, som virkelig prøver på at bygge sig på her, og et hørsomhold, som ikke helt får spille bold med kål. Nej. Det er vel mest det, at der ikke bliver scoret nok. Det er simpelthen fordi, man har luret de der backdoor passes. Ja. Jeg tror virkelig, det er der, den ligger, fordi det var det, der åbnede hele angrebet op i første quarter. Ja. Det er de gået væk fra nu, simpelthen på grund af, at stævnskadet har brygget forsvaret, som vi to har diskuteret lidt tidligere, lidt længere bagud. Ja. De går ikke op og presser så meget. De rykker forsvaret bagud, men altså se, det virker. Så ja. Nu har jeg ret. Du får ret nogle gange, men ikke når I vandrer på skoen. Så er det 52-46. Ja. 1 minut tilbage i den her periode. Mariah står op hen ved bænken lige nu. Ja. Hun kommunikerer fra bænken, og det er altså også noget, der er hamrende vigtigt. Ja. Bare fordi man sidder på bænken, betyder det ikke, man ikke kan kommunikere med og kalde mønstre ud. Det er også noget med at være en leder af holdet, ikke? Jo. Og hun er 24. Ja. Det er altså også ung. Ja, det er det. Håber I at have hende tilbage næste år også? Vi håber at have hende tilbage mange, mange år nu. Ja. Men det er aldrig til at vide, men det håber jeg helt klart på. Og jeg tror også, Mariah er blevet meget, meget glad for at være her. Ja. Og der kan man sige, at der er Hørsholm altså lidt en familie. Vi har nogle, det vi kalder lounge ladies, undskyld. Vi kalder dem Team Global, ja? Som er en flok damer, som virkelig arbejder hårdt for at gøre det hyggeligt for amerikanerne at være her. Ja. Så vi lige, der blev dømt en usportslig fejl mod Ivana Jovanovic. Sikkert i forbindelse med de nye regler, hvor hun... hun ser ikke tilfreds ud. Nej, det gør hun ikke. Stopper et fast break fra siden eller bagfra. Selvom hun er næsten bagerste mand på banen. Nu har jeg lige et spørgsmål, Mads, fordi det er en åbenlys chance for at stille det her spørgsmål. Vi snakker altid om danskere, som der muligvis, du ved, kan komme til NBA. Ja. Hvorfor snakker vi aldrig om kvinderne og dobbelt-NBA? Det gør vi også. Hvor ofte? Jeg synes ikke, jeg ser den debat på noget tidspunkt. Vi havde jo heldigvis, det er i hallen her sidste år, ja. Til et dobbeltinterview med Astrid Midtgaard og Lena Svanholm. Ja. Jeg ser jo Lena som en af de største muligheder, vi har for den WNBA-spiller. Vi så en pige på 1,96 sidste år, kunne tage bolden over banen nogle gange og skyde en træer. Mm-hmm. Det er de skills, vi kommer til at se i fremtiden i basket. Ja. Altså 1,96 er mulighed for at prøve at drible og score og skyde. Hun bliver svær at have med at gøre på alle niveauer. Jeg tror helt klart, at vi har en mulighed. Og så har vi også, kan man sige, et forbillede i klubben. Ja. Her var tredje periode slutter. Med 4 points straight til Hørsholm. Og den talte altså ikke. Anatorius er forbillede, ja. Som blev draftet til WNBA tilbage i 2001 eller 2002, tror jeg det var. Okay. Og som havde en meget, meget lang karriere i udlandet. Og som også har vundet 6-7 danske mesterskaber med Hørsholm. Som talte går i klubben og er en af dem, som faktisk kører vores alumni-klub sammen med Pernille Dalgaard. Men Anatorius var jo 4 år starter i Michigan. Og hvis man tager over og ser deres indgang til hallen nu, så hænger der stadigvæk en 2,5 meter højt plakat med Anne. All-time assist leder i Michigan. Så der er noget, som Lena måske lidt kan læne sig op af. Men hvor meget ville det betyde for dansk basket, hvis vi nu fik en WNBA-stjerne? Nu ved jeg godt, NBA vil være det helt store. Ja. Men jeg synes ikke, man skal kimse af at få en i WNBA. Der kan man kan forstå mig ret, når jeg siger det her. Det mener jeg er det mest positive. Man kan koge meget sove på det. Det kan man. Og man kan sige noget af det.
Et af de største problemer i dansk basket, det er, at medierne ikke har opdaget, at der er folk, der går til basket. Ja. Og at sporten faktisk er lidt større end mediepresence antyder. Ja. I det øjeblik, vi har en spiller i verdens bedste liga for damerne, så vil hun også automatisk blive en stjerne. Også i BT eller Ekstrabladet og på DR og så videre. Det er faktisk noget stort, altså. Og kunne man godt have vinde mesterskab, kunne være heldig at gøre det. Så får vi noget pressedækning i dansk basket, som vi ikke har fået før. Ja. Altså, ikke uden at sammenligne os med curling, men da curling var i verdensklasse, fik det masser af pressedækning. Ja. Og det er noget af det, vi har brug for i dansk basket for at bryde helt igennem. Det er, at vi får en stor stjerne. Og pressedækning, lad os prøve at tage det, fordi pressedækning, det betyder mere interesse. Mere interesse betyder flere sponsorpenge, faktisk. Flere sponsorpenge betyder, at man har muligheden for faktisk at forbedre sin klub og forbedre sine ungdomssystemer, og rent faktisk skabe et fundament for en organisation, som der kan blive stærkere og bedre, med højere kvalitet. Så der er simpelthen bare brug for mere presse til at starte. Helt enormt, og man kan sige, noget af det der, det mest skaber, pressen skaber interesse, skaber tilskuere, og det skaber sponsorer. Ja. I høj grad. Vi er i gang igen. 4-pointskamp, 52-48. Med 10 minutter igen af kamp. Og det er 2-pointskamp. Det er et Hørsholm-hold, som virkelig skal frem sig an nu for at... Det bliver en tynd sejr, hvis det er det. Hvis det er, ja. Hvis det overhovedet bliver en sejr. Der kom Sandra Lind til turen. Jeg var lidt for aggressiv. Ja. Det er desværre været Sanders problem nogle gange her, det er, at hun har svært ved at score på sine oplagte chancer. Ja. Og noget af det, vi faktisk så efter, hun kom hjem fra Island, at der begyndte hun at score på dem alle sammen. Pick and roll, der er næsten udligner. Maria Forsen har bolden på Dinesen. Og Ivana igen med hesitation dribble, og lige ind mod hjertet af forsvaret, men den går bare ikke i. Man kan sige... Det var altså Hørsholm en god move. Hørsholm skal ramme deres flere. Ja. Hvad er det, man kalder det? $1 million move, faktisk, and finish. Ja. Lige præcis. Og det er jo svært, hvis ikke man rammer sin layoff. Og det er desværre noget, som smitter. Og en stærk crossover af Hesseldal der. Ja. Men det fører ikke til noget. Godt forsvar af Sandra Lind. Ja. Og Hesseldal er også taget. Der bliver opgivet for meget på glasset, ja. Ja. Nu har Sidney også været ude et stykke tid. Ja. Nu sluttede også... Men Hørsholm skal til at gruppe rebounde nu. Ja, lige præcis. Der kommer Sandra Lind igen ind og gør det der gode arbejde, hvor hun ikke bevæger sig. Hun har lige mistet den ene ende, men kommer ind og får stoppet 2 drive til kurven her. Ja, se Jesu Krone, han råber swing the ball, ja, fordi der var altså mulighed for et åbent skud først. Og så blev det stagneret. Der kommer den, ja. Og Maria Forsman rammer den. Mariah står også klar nu. Mariah er klar til at komme ind, ja. Ja. Vil du ikke også gerne se pick igen nu, faktisk? For defensive årsager. Jo, men jeg vil godt lige vende et minuts tid, og så have hende til at spille ret for kamp. Jeg tror, det er det, Krone, han pynter lidt på. Simpelthen for at give hende noget mere afslappningstid, inden hun kan komme ind. Ja, lige præcis. Ja, og så stille og roligt få det bedste forsvarshold ind. Nu tror jeg lige, at Varner får 1-2 minutter her, og så ryger hun ind og spiller efter kampen også. Sammen med Center. Det er der, hvor det også handler om time-out management. Hvornår man tager sin time-out, så man kan give spillerne forlængede pause. Ja. Det er utroligt vigtigt. Det skal ikke kun gøres, bare fordi man er nede. Time-outs er et vigtigt strategisk led. Både i hvordan man holder spillere friske, ja, og man styrer momentum. Og det er meget, meget vigtigt. Jeg tror faktisk, noget af det, en af de største taktiske fejl ved træner, det er at gemme deres time-out for længe. Ja. Man skal identificere, hvornår det er essentielt, ja, og nødvendigt. Men også bare for at stoppe det run der. Altså, det hjælper ikke at gemme en timeout, til man er bag med 20. Det var lige lidt for tæt på baseline. Ja. Vi kan godt sige, at vi hører sig presset spillet utrolig meget ind igennem midten. Ja. Vi får ikke rigtig bredt på spillet. Jeg ville heller ikke have tvunget afleveringen gennem midten, hvis jeg havde gjort det her. Jeg ville nok have faktisk heller haft med Ryan, vi havde taget den ude for kurven af i stedet for. Ja. Fordi så kunne hun have drivet ind. Jeg ser Mariah meget, meget aktive hænder på forsvaret der. Når det er forsvaret godt over screeningen. Det er svært, ikke? Jo. Og når man så kombinerer det med en god ballhandler, som der er i stand til at afslutte layups.
Og der får vi lige sendt screeningen væk. Først bolden svunget. Man kan se Stævnskades forsvar nu også. De spreder sig godt ud, de kommunikerer. Der bliver virkelig, virkelig sat gang i træet. Så er Mille Bornemann fantastisk skud. Og det er kun fordi, at de vælger at gå under screenen, Mads. Det er et spørgsmål, om man skal gå over under. Det er igen et, vi kalder et per spillerkald. Fuldstændig. Ja. Du går aldrig under på en Stephen Curry. Det ville være dumt. Men du gør det altid på en Rajon Rondo. Det er nødvendigt, det var nødvendigt for dem at få den stil. Nu skal det bare føre til noget. Hvad har vi her? Det er sådan et spil, der er så vigtigt på det her stadie i en kamp. Vi opdaterer lige her, at der står 59-52 nu. Det er en nødvendig lille buffer, fordi nu er der 6 minutter tilbage i kampen. Det er præcis. Hesseldag tvinger sig ind til en layup. Og en vildt video bare, hun er en klassespiller igen. Det har jeg ikke nogen tvivl om. Hun har lange arme, og det hjælper hende. Ja. Og så har Hørsel fået tvinget bolden 2 gange. Hvad var det? Vi vil se. Der bliver kaldt en 3'er fra den ene dommer, og... Ja. Fejl. Det må have været en fejl med mikrobold. På skudforsøget. Nej, et straffekast må være en fejl på skudforsøget. De må vurdere, at hun er i bevægelsen. Derfor. Okay. Ja. Det synes jeg så faktisk ikke lignede en fejl, men den... Det må have været kommet. Det kunne være fedt, hvis vi havde instant replay, Mads. Ja, det må man sige. Må vi sige. Lusa, kan du skaffe det? Han sidder lige en, der gerne vil have en check først. Det har han også fortjent. Hyranker. Hashtag hyranker. Ja. Og vi får bolden i siden i stedet for. Det vil sige, at der bliver begået en fejl off-ball, har du ret i. Ja. Efter skud er skud. Det er jo også en af dem, der er utrolig vigtige. Så er scoren 62-54. Den kom der fra live-tasten også. Raya. Oi. Og jeg tror hun kommer udefra, ja. Ja. Sæt mig lidt. Ja, Mads, nu kigger vi jo på hovedet. Ja. Og vi har cirka 5 minutter igen. Line stadigvæk ikke ind på banen. Nej, man kan sige, nu har holdet lige vundet de sidste halvanden, 2 minutter med 6 point. Så jeg spørger mig, om man ikke bare går med dem, som spiller godt lige nu. Ja. Eller måske simpelthen skaber sig et offensiv en buffer. Lige præcis. Og så får Line ind som defensiv spiller, ja. Så lige egentlig kan holde den. Nej, se, det er det der med at kæmpe efter sin egen, altså, sin egen miss. Ja, og det handler også lidt om, at for Kroner også tror jeg, at Gylund spiller noget erfaring i at spille de her kampe. Emilie Bornemann har gjort det utrolig godt, nummer 5. Og det giver en selvtillid at få lov at være inde i sidste en kamp. Ja, det gør den. Og Hesseldal med en turnaround i blåsen. Ja. Det var en flydende bevægelse. Det er det, som jeg har snakket om, som der manglede lidt fra Hesseldal. Der får de dømt en dobbeltopvæk. Det tror jeg simpelthen. Det er et skidt timing at få det. Det er ikke så godt. Men sådan en flydende bevægelse fra Hesseldal, hvor hun ikke tøver og holder bolden, hvor hun reagerer, lige så snart bolden kommer. Hun får den også dybt i kosten. Det gør hun nemlig. Hun får den inden i feltet, i stedet for den der 1,5-2 meter ude, hvor hun tager skridtet ud fra mod for at gribe den. Ja. Og det betyder utrolig meget. Og det er måske lidt en dårlig vane, hun har. Det er kaldt en fejl på... Var det en albu? Ah, men jeg tror, det bliver kaldt en fejl på Sarah Forsman. Undskyld, Maria Forsman. Ja. Men jeg er jo Hørsholm har nogle muligheder. Vi er reduceret til 62-58. 4 points kamp med 4 minutter. Ivana kommer på banen med det samme nu. Ja. Og reagerer Krone. Det er Rydder kommer på banen. Så er vi i crunch time. Dinesen
Bare opgående. Eller glasset, det kan jeg godt forstå. For når man er ude af balance, så har du altså en mulighed for at sigte efter glasset. Lige præcis. Lige præcis. Især når du er en fugl på midten. Ja. Og det er ikke mange damage-spillere, man skal skyde sådan en floater på den måde der. Nej, det er det ikke. Og det er... Det er det næste skridt. Ja, lige præcis. Har vi Britt Rydder og Ivana Jovanovic på banen for Emilie Bornemann og Sandra Lind. Morten, hvis du skal komme en... der er 3 minutter og 45 sekunder igen. Hvis du skal komme en vinder i den kamp, hvad er det så? En hvad? En vinder? En vinder? Jamen, jeg tror, det bliver Hørsholm. Jeg tror, de klarer sig igennem den her. Det virker til, at de lige har fået en lille smule swagger tilbage her i fjerde quarter. Simpelthen fordi, de har fået nogle scoringer, og de har faktisk også lige connectet på nogle af de der backscreens. Ja. Eller undskyld, backcuts faktisk, ja, hvor de har fået nogle layups. Og det kaster sig taget lidt tilbage. Og vi må se, om de kan holde fast, men nu gælder det altså om at etablere sig defensivt. Det gælder om at rebounde bolden. Det nytter ikke at opgive offensive rebounds mere. Bliver træthed også en faktor? Ja, det er jo i slutningen af fjerde quarter, selvfølgelig det er en kæmpe faktor. Du spiller til Mia Trygdesson og Emilie Hesseldal fra Stævnskade har begge to spillet 36 minutter. Ja, det er jo de har spillet hele kampen, ja, mens der er ingen Hørsholm-spillere, som har spillet over 28. Ja. Og det er kun Sindor, der har spillet 28 minutter, ingen andre har spillet over 25. Ja. Har man bare mere at skyde med de sidste 2-3 minutter så? Der er to måder at kigge på. Man kan sige, ja, altså man har friske ben. Men spørgsmålet er også, hvis du fx har en spiller, som der virkelig føler sig varm på et skivet tidspunkt, og som måske har fået nok minutter til egentlig sådan at føles, at hun virkelig kan knalde den igennem, jamen fint, så bliver man også nødt til ligesom at opveje, tager jeg den her spiller og giver hende de her sidste 5-6 minutter, hvor hun så ender på et minutantal, der hedder 32-34, er jeg stand til at løbe den risiko? Jeg vil sige, ja, når man er så tæt i en kamp lige nu, der bliver du simpelthen nødt til at have dine bedste spillere derinde, også selvom de har høje minutantal. Men hvis du administrerer minutterne godt i løbet af en kamp. Det tænker jeg. Yeah. Det er første halvleg, vi snakker om, ikke? Netop. Første halvleg. Måske tredje periode. Det er der, man skal have folk ud. Lige præcis. Pauserne, ikke? Men det ikke kommer ind i fjerde periode. For altså, i fjerde periode skal man have mulighed for at vælge rigtigt, ikke? Netop. Det handler, hvad er det den gode gamle ting, man siger, det er? Det handler jo ikke om, hvem der starter kampen. Det handler om, hvem der slutter kampen. Ikke? Lige præcis. Og Mariah igen. Altså, sætter straffekastet. Ja. Det er 19 point for Mariah nu. Lige præcis, så høres han foran 56-58 med 3-22 igen. Hun ligger stort set på hendes gennemsnit nu. Hun har 18 point og 9 rebounds. Ja. Og hun snitter 18,5 og 10 rebounds fra sæsonen. Prøv at se forsvaret fra Hørsholm der. Alt bliver dækket. Det bliver næsten tunget en stive. Og et desperat desperationsforsøg fra Hesseldal. Ja. Og uden for hendes egen range, kan man sige. Ja. Ja. Ja, det er jo altid det, man ønsker. Lidt. Så der er tilfredse tilskuere i Hørsholmhallen, der bliver klar til takfest. Så er det bare via forsvaren, der sidder bolden op. Det er så rart at se, at den er på banen igen og er klar. Det har heller ikke været en turnover-præget kamp, synes jeg. Vi har dømt teknisk fejl til Brander Holm, som hvis jeg skulle være dommer, havde jeg nok valgt at dømme den et halvt sekund senere, så vi prøvede at fik scoring og bolden igen. Men det er måske også lidt farligt, at jeg er i hjemmebane. Men kigger vi på det, altså med turnoversne, der har været 23 turnovers totalt i kampen. Ja. Altså det er ikke fordi, det har været et stort problem for nogen af dem. Overhovedet ikke. Nej, det har været en velspillet kamp. Ja, det har. Det var lidt, man kan sige, måske lidt synd for kampen, at Stævnskade kom for stort bagud fra starten af. Men det har været interessant at se dem sådan ligesom vende lidt tilbage, ja, kan man sige, ikke også? Jeg synes, det har været underholdende. Ja, og det har været en god kamp at vinde som testkamp til det her lille projekt. Ja. Hvad synes du om, jeg ved, du har lagt mærke til det, høres om, når de svinger bolden? Ja. Det er sådan lidt den litauiske, spanske måde at spille på ude bag træerne. Du har 2 spiller derude, ja, og den ene cutter back door, den anden rykker op eller omvendt. Det er jo smart. Ja. Det er jo totalt sætter godt. Ja. Og det er jo netop, som der hjælper utrolig meget med at kaste forsvaret af. Ja. Fordi så står de og skal tage en beslutning. Noget af det mest essentielle i basketball, det er, at du skal svinge et forsvar til at tage beslutninger. Og så skal du håbe på, at det er den forkerte beslutning, de tager. Ja. Og når man har
den slags for alsidighed, som Hørsholm har vist her, netop ved, at de kørte på den måde. Der tvinger du Stævnskad til at sige, jamen hvad skal jeg? Skal jeg rotere op til trepointslinjen, eller skal jeg rotere ned mod kurven? Du sætter dem i positioner, hvor de skal tage beslutninger. Hele tiden. Lige præcis, lige præcis. Og jeg kommer i stil, og det er Sindor igen. Og den bliver ikke afsluttet. Der kunne nok. Stjælder hun igen. Der bliver gået til den anden, vil jeg sige. Ja, det gør det. Det var... Det var en trist sekvens for, ja, for Hørsholm. Det er simpelthen en chance, man ikke, når man ikke konverterer på den. Ja. Og så står vi for lang tid med den anden ende. Og det her, det er en timeout, som jeg godt kan forstå, Jesper Kroner, han kommer med. Det bliver også råbt, ja. Det her, det, den sådan en sekvens, det er sådan en, som, der, som træner bare kan gøre en, for at sige det liv, skides ud. Ja. Jeg tror, at Mariah, det der føler, hun bliver fejlet. Ja. Og hun gjorde på spillet. Ja, lige præcis. Man, ja, må ikke, man må ikke stoppe med at spille af den grund. Og det er også det, Kroner siger, da han skriger hende af på bænken. Det er faktisk en af de helt store fejl, man kan, ja, lave. Det er, når man føler sig uretfærdigt behandlet af dommeren, færdiggør spillet, ja, og når at du så har et stop i spillet, helt naturligt stop, enten han fejler eller han tager out, så der du går hen til dommeren, og så siger du, prøv lige at høre, der skete det og det og det. Fordi det er fint nok at kommunikere med dommeren og så sige, der var noget, der jeg føler mig uretfærdigt behandlet, så ikke du gør det på en ordentlig måde, og det er noget, som dommeren så ved, okay, jeg kigger på den her situation tættere efterfølgende, men lad være med at stoppe spillet for det. Det, ja, hjælper ikke det, dit hold på nogen måde, tværtimod. Lige præcis. Men det kan også være svært som spiller, ikke? Det kan det. På et eller andet tidspunkt føler man sig så uretfærdigt behandlet, at man kommer til at reagere. Naturligvis. Og det er noget, man lærer. Altså, man skal lære som spiller at sige, at bare spille videre, ikke? Og igen, altså, Mariah er 24. Ja, det er så det er også, der er stadigvæk nogle personlighedsting, ja, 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 som der kommer som spiller, hvor at hun skal modnes en lille smule. Jamen. Produktionsmæssigt vil jeg så sige, der er hun, hvor hun skal være. Lige præcis. Det er også rart at spille på et hold med nogle veteraner. Det må man sige. Det tror jeg er fuldstændig korrekt. Ja. Det Rydder er jo en rigtig leder, ikke? Jo. Og et meget forceret skud. Ja. Også måske lidt håb på at trække en fejl. Ja. Jeg tror ikke, de kommer i en tæt kamp her til sidst, så er det, nej, svært at... Nej, det er nok en lille smule optimistisk. Ja. Og jeg vil sige, at dommerne sluger også virkelig sprøjt nu. Jeg håber, der kunne være kaldt en fejl der også. Og jeg har egentlig meget respekt for, at man lader spillerne afgøre det til sidst. Ja. Selvfølgelig ikke med det sagt, at man skal ignorere fejl for alt. Altså, selvfølgelig ikke. Nej, selvfølgelig ikke. Det ser vi jo desværre ske i NBA lidt for hyggeligt. Ja, enig. Og det gør det svært at regne med som spiller også. Ja. Jeg vil våge den påstand, at Los Angeles Lakers under Kobe Bryant havde vundet betragteligt flere kampe i løbet af deres regulære sæsoner, hvis dommerne faktisk er fair over for Bryant i sin tid. Ja. I slutfasen. Ja. Der har vi en træer, og var det lige Ivana? Det var Ivana Jovanovic, ja. Og så er det faktisk en time-out fra Hanna Holm. Hvis det var et trepointskud for Ivana, så er det den første træer i sæsonen for hende. Er det det? Ja. Jeg er næsten sikker på, det var. Men hvad siger statsen? Det siger statsen i hvert fald. Ja. Men vi er også godt klar over, at satsene de kan sige én ting. I hvert fald, når det kommer til den danske, ja, statistikker. Det er ikke altid. Du tager en spiller som Barken, hvad? Tony Bishop. Han ramte en træer, da det første år, han var professionel i Aalborg. To år senere skyder han 40% i NBA D-League. Ja. Og det handler også om at blive bedre, ikke? Som jeg sagde, Ivana er altid i halv. Og jeg tror måske, hende og Mariah går og inspirerer hinanden til at kunne lade skyde den træ. Mariah har skudt nogle stykker af dem i år. Og hvis Ivana begynder også, så bliver det umuligt at dække det her hold op. Man kan også sige, når det kommer til spiludvikling, så er en ting, man altid kan forbedre til en vis grad, så er det et skud. Det er virkelig en af de ting, man altid kan bygge på. Det er også der, hvis jeg skulle sidde og være spillerrekrutteringsleder, eller hvad pokker man kalder, i hvert fald være recruiter, så vil jeg gå først efter den fysiske profil og den mentale indstilling, og se, hvor har spilleren sin styrker henne. Hvis der ikke er et jumpshot, men jeg kan se, at mekanikken på jumpshot er fint, så vil jeg sige, det kommer. Og må jeg så spørge dig, hvor har du draftet Lonzo Ball hen til? Altså, jeg vil også, jeg har sagt masser af ord om Lonzo Ball, og den kan I høre, hvis I går ind og tjekker The NBA Podcast, der ligger den på iTunes. Jeg har snakket meget om Lonzo Ball, og det er ikke en stærk sæson, han har haft gang i indtil videre. Ej. Men han kan blive bedre. Ja, enig. Og det skal man også lave studiet om, ikke? Jo. Det tror jeg vil nok prøve at påstå, at det er en god idé. Nå. 8 minutter igen. 69-62. 7 point, ja. Ja.
Så det kan godt være, at den der 13 point på 35 sekunder, den ser ikke ud til at ske, Mads. Ej. Så du slipper for en aftensmad. Ja, det er i orden. Det kan også være hyggeligt at spise med dig og familien. Ja, det kunne være. Nu vil vi se. Line med en runner. Oh, yeah! Og sidst i shotklokken. Ja. 24 sekunder i sidste minutter for at overspille igen, og så dybt med en scoring. Det kan jo ikke være bedre. Og se, det var en lang toer der. Ja, lang toer og desperationsskud, man skal skynde sig, ikke? Men hvorfor så ikke gå i kurven? Ja. Altså gå ned til, at man kan trække fra en stoptiden. Ja. Det er ineffektiv basketball, simpelthen. Og publikum her. Der er 14,2 sekunder tilbage, eller hvad man tager skudordet igen, eller... Ja. Og der bliver tilfreds publikum ude. Eller kampordet, skulle jeg sige. Der er ikke skudord. Og scoren er 71-62. Og 10 sekunder igen. Og Dyn rydder. Rydder scoringen her med 6,4 igen. Og det bliver sejr nummer 9 i træk til Hørsholm 79ers. Det må man sige, det er super, super flot. Det blev tæt på. Det gjorde det. Det gjorde det virkelig. Ja. Da man, right, man sad der et sekund og tænkte, det kunne godt gå galt det her. Ja. Hvad jeg siger, der sker, det er, at... Jeg siger, Hørsholm selv, så bliver Mariah Sittner og... lidt rydder på banen igen til sidst. Så kommer der lidt ro på. Ja. Og der bliver sagt farvel og tak for kampen. Og jeg tænker, at vi også afslutter her ved lige hurtigt og rids vores kampens spil op. Og jeg vil jo nok sige Mariah. Jeg vil give ret der. Jeg vil sige Mariah eller Grit Rydder. Grit er jo altid afgørende for men Mariahs position i dag giver hende... 20 point, 11 rebounds, og de her er den essentielle 4 assists. Lige præcis, lige præcis. Godt, skal vi... Lad os takke af på den gang. Takke af, ja. Så går jeg ned og laver nogle interviews, man kan se her på kanalen lige om dem. Og så husker vi lige, slutter lige af her med at stille reklamen next game. Så vi kan se... vi kan se, at næste lørdag i Hørsholmhallen er det Svendborg, der kommer på besøg. Det bliver altså en spændende kamp. Der er nogle rigtig, rigtig dygtige spillere. De to hold i ligaen med flest danskere. Man skal mødes, men stadig med gode resultater. Så Morten, tak for i dag. Du er en i lige måde. Tak fordi jeg måtte komme ind. Og producer, tak for i dag. Ja. Og så går jeg ned og lærer nogle tips. Tak for det.